Ja. Ja. Navnet er Ryan. Book på YouTube. Vi laver fucking YouTube-film. Det er dejligt. Er ikke dem, vi lige spille? Nej, jeg er lige fucking lort. Nej, jeg har lige fundet en ny. Hvorfor gik du ned den? Fordi at der var fucking dårligt, fordi alle ham der, han hacker bare helvede til. Der, jeg tror der er pornobilleder. Lort. Ja, de hacker, hvad så? Ja, helvede til, de hacker lort. Det gør ondt det der, jeg gider ikke at spille. Der er 6 inde. Nej. Ja, der er 6 inde. Ej, hvad spiller du? Ej, du spiller surf. Fordi han hacker for. Han hacker jo fucking meget, han gør. Den fucking hacker. Fucking grimt der. Men hvad mener du? Prøv at se ham. Fuck, han er dårlig. Hack. Han skulle fucking grim, han er. Fucking håndsbold. Jeg havde de der fucking hacker, de så meget sådan fucking store håndsboller, de er. Havde du så mig? Ja, jeg havde også dig, hvis du bruger hack. Det gør jeg ikke. Men jeg kan nemt vente. Men jeg gider ikke. Der er en, der hedder Nissemanden. Frækt. Sådan en ordentlig Nissemanden. Nisse. Men burde det Ja, nissen, der gokker? Nissen, der fucker. Ej, bare gas. Haha. Nissen, der gokker. Men han blev fri, og BOOM! Nissen, der gokker med min egen fucker. Hvor mange er det? Ej, jeg har kun 2 på deres hold. For grimt. Prøv så skal vi lige være sådan lidt. BOOM! Kom så, rammer. Fang mig din åndsbold, mand. Fang mig, din åndsbold. Fucking hack. Ej, noget røv. Han er en på den engang. Åndsbold. Kom nu, din fucking åndsbold. Bum. Nej, hvor en hack. Fuck, han bruger VH. Prøv at se her. Prøv at se, han bruger VH. Bum. Prøv at se. Er det ikke VH? Hvad giver dem det? Prøv at se, der kommer på ham. Hup. Bum. Okay, så bruger jeg ikke lige VH der, men altså, lige før bruger for meget VH. Fucking grimt. Bum. Godt sigt. Ja. Se, er vi igennem det VH, det der? Jeg kommer fucking lige præcis op. Og så får man hovedet. Det er fucking VH. Han bruger så meget VH. Se, så kommer han lige op. Fuck, han er dårlig til VH, han er. Bitches. Bitch. Hvorfor har jeg brugt så meget fucking VH? Stopper, søster der. Så nu kun ham der nooben der med der. Ej nej, han bruger VH, jeg gider fucking ikke det lort der. Tak. Fucking løbe, fucking VH. Ja, så slå det af. Slå nu det VH af, din åndsbold. Slå ind på det, åndsbold. Ja, og hvor er jeg skulle også lige slå aimbot fra, og VH. Fuck, nu er jeg med det lort. Jeg skal fucking lige vise dig, hvad man fanden man fucking boller det lort her. Okay, nu hardcore vi lige lidt. Fuck, er det en fucking noob? Kom nu på mig! Din åndsbold. Fuck. Nej, hvor grimt. Så kommer han bagfra. Han bruger så meget VH, han gør. Simpelthen for dårligt. Så er han en ninja. Fuck. Tør mig. Hold da VH, det er rigtigt. Hvor er du blevet vækbandet? Bum. Kom så på mig. Kom på mig, din åndsbold. Han har flyhacker med. Kom. Fuck. Jeg gider ikke det hack, jeg gør ikke. Lol. Nu er de 3, yes. Nu er de 3. Kom din fucking liderlige åndsbold. Kom så. Kom din åndsbold. Kan du mig dårlig, hva'? Okay. Fuck den greb noget. Ej, jeg var klar vel. Din åndsbold. Okay, nu hardcore vi lidt for lige for ham. Frækkert. Hvor er de små liderlige handdyr? For så kommer de bare fra siden. Det er fucking grimt. Ja, det skider ulækkert der. Så der er så lige der fucking holy moly. Og fucking holy moly. Se, der er ham der lille crusher der. Det er ikke ham der på video. Grimt. Så ham der fucking der fucking hedder. Fucking ulækkert.
Fuck, det er VH. Og det er også VH, det er også aimbot. Han ved bare lige, hvor en er. Rammer. Fuck, grimt. Kom så på mig, din åndsbolle. Lort. Hader de små fucking hackers. Come at me, bro. Okay, det er godt ramt. Gider ikke lorte mere. Jumper vi. Og så skal man fucking lade, hvor det er grimt. Og så kommer der en fra siden. Så prøver jeg ninja med nøgle, så kommer sådan her. Ej, jeg ramte med en gang. Holy moly, hva? Ej, hvor er det grimt. Hvor fanden kommer fra? Ej, så kommer det fra begge sider, hvor det er grimt. Kom at me, bro. Ej, hvor er det grimt, du er. Ej, jeg ramte ham en gang. Nej, hvor er det fejlet. Havde jeg ramt ham ikke? Prøv at se. Prøv at se, hvor stod. Frederik. Så kigger du ikke engang. Baby. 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 Det var et dårligt ramt. Det er fucking heldigt, det der. Fucking håndsbolle. Jeg hader små håndsbolle, jeg gør. Det er helt sikkert ikke ham der har 9-8 score. På samme der effekter der, han fucking grim. Fail. Prøv at se. Han ved bare lige, hvor er. Fucking grim. Han fucking ved jo, han er fucking a-bot. Er du bare en gokker, eller hvad fuck? Ja, jeg gokker sgu da ikke. Når du snakker med nogen, eller hvad? En år seriøst. Men så skal du nok snakke kog også. Ja, det er grimt. Du ikke kan finde ud af godt, eller hvad? Eller hvad? Du behøver jo gerne kog. Nej, Hvorfor ikke? fordi jeg trykker på den her. Hvad for en? Den her, så kan jeg surfe, mens i stedet for, at jeg skal sidde sådan her. Eller sådan her. Bum. Og der var lige hardcore i der var. På åndsbolle. Åndsbolle, nej, hvor grimt. Okay. Åndsbolle. Nej, hvorfor er de så fucking hackers? 120-10 for grimt. Fucking gay. Ramte ham sgu da, fucking hvor grimt. Gay. Hvem er der gay? Nej, det er fucking gay. Er der gay, boys? Kom så, kom på mig. Ej, prøv. Okay, nu går det alt for dårligt til mig, for mig, fordi vi spiller mod hackers, så jeg tror vi laver lige et par træer på det her lort her. Lad os ses. Yes. Hvad? Hej. Jeg var ikke hack. Jeg er rigtig til, jeg bruger aldrig hack. Det kan jeg simpelthen ikke finde på. Ej, jeg bruger sgu ikke hack. Kom så og kig. Skulle det derfor, du har sådan en god score? Jeg har fucking lortescore. Og vi ses jo. Hvad fanden var jeg skulle sige? Nå ja, vi ses jo. Ja, jeg kan ikke finde at sige. Vi ses heldigt. Jeg ser heldigt. Vi ses heldigt. Ej, det må jeg undskylde. Jeg tror lige, vi laver, fordi jeg vil lave noget, så lad os lave videoen lige 10 sekunder hurtigere. Kan snart. Boom, bitch. Holy moly. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube. Sådan der, så kommer vi ses.